Hvad? Fuck Hvad siger du på? fuck nu af, mand. Prøv at tage et billede af Brogo. Jeg optager mig. Optager du? Ja. Stop med det. Det er ikke sjovt, jo. Jo. Hvor er den der Jørgen sang? You on screen, nigga. On screen, nigga. Prøv lige at sige sådan noget. La grandis motorbil. Prøv lige at sige noget griner, du plejer at sige. Ej, jeg kan ikke finde mig mere. Må jeg se din t-shirt? Vil du se min t-shirt? Ja, nice. Prøv lige at sige noget griner. Ej, jeg ved ikke, hvad skal jeg sige, Bo? Det der, når du snakker som perker. Når du snakker som perker? Ja. Når jeg kommer ud med min DVD og sådan. Ordentligt syg. Om det render, Bo. Bare China, DVD, Rush Hour, Evolution, X-Men, er sammen. Det er bare at sige det, jeg får det før det kommer i biografen. Undertekster, engelsk tale, dansk tale, er sammen. Det er så vi andre. Det får min flikres ned i China. De sender det bare til mig, altså. Smuglergås, røvergås, hittegås. Havner af sammen lige mine. Sorte penge, hvide penge. Det er for sjænsigt. Stemmer på det røde, man. Ryger det grønne, sælger det hvide. Det er sådan, vi gør det.